Og så til folk, der venter på Me and Maria, så vil jeg lige sige, der er lige én sang tilbage her. Johannes og Maria. Før at deres sang Håbet kommer. Ej, Brumme. Jeg synes simpelthen, det er en fornøjelse at spille min egen sang her. Det er noget helt andet end at spille kopisang. Nå, nu skal I høre, den her sang her introducerede jeg for jer i sidste uge. Og den synes jeg faktisk også passer meget godt. Det er sjovt, at min sang passer til den her situation egentlig. Mange af dem gør. Jeg tror simpelthen, jeg vil have den lidt op. Det kan man nemlig bare gøre. Den her sang, den hedder nemlig Lost, og der er jo en del, der godt kan føle sig lost. Og den handler i virkeligheden om, at man skal passe, jeg tror, man skal passe lidt på med ikke at lade nogen elske en. Man kan godt have haft en opvækst, eller hvad ved jeg, som gør, at man måske har lidt svært ved det med at egentlig at lade sig elske. Men prøv alligevel. Fordi at hvis man ligesom lader sig elske, og man også giver sig selv lov til at elske andre, så er man knap så lost, hvis man lige pludselig dykker og har det skidt. Og det har jeg og mange jeg kender prøvet at være nede og dykke og bide under græsset, som jeg siger. Så det her, det er sådan en lille reminder omkring det. Den havde jeg egentlig gemt væk i lang tid, og egentlig ikke troede, jeg skulle bruge, men jeg kan godt lide den. Tak for i dag, Jan. Okay. Den lyder sådan her. Lost.
take my hand, I'll ease your pain. Just trust me, 'cause I'll be there for you when you're feeling. Get up, my friend. Take my hand, I'll ease your pain. Just trust. There for you when you're feeling lost. There for you when you're feeling lost. Det var Lost. Tak skal du have, Brumme. Det er jeg altså rigtig glad for. Jeg er også godt i gang med at forsøge at få lavet nogle koncerter. Det er jo så lidt usikkert lige nu. Det starter nok med nogle intime koncerter, og der kommer der lidt flere med. Der er der blandt andet korsanger og lidt rytme på og sådan noget. Så. Men det skal jeg nok sende ud, når det er, og så kommer man til at kunne købe i første omgang billige billetter. Ja.